Du kan jo godt kalde dig en kunstner, selvom du ikke har udgivet noget kunst endnu. Derfor kan du også godt være en datalog, selvom du ikke har afgjort din uddannelse. Du kan ikke være en bachelor i datalogi, før du har afsluttet din uddannelse. Men du kan godt være en datalog, selvom du er under uddannelse. Det var ikke det, han snakker om. Han sagde, at han var en datalog. Ja, det var nok. Jeg har roligt altid for sådan en lækker kommentarspor. Men jeg gør det. Martin, han er bare helt stille, fordi han har fået stationær inden for det sidste år.